Scandinavian Shiva. I januar Danmark mod GBG. Jeg troede, det var med en steel chair. Du troede, Mr. Pay-Per-View med en steel chair. Ikke nok med, at DBW blev røvrendt. Vi havde vundet med hjælp fra Steinbolt. Lady Dolores, hun skulle lave om på det hele, sådan Sverige kunne få sejr. Nej. Og så en steel chair mod Mr. Pay-Per-View. Men ved du hvad, Scandinavian Shiva? Den 2. marts på Trægården i Rødborg, der har jeg en mand, som meget gerne vil gøre en inde på dig. Guldkalven fra Malmø. Så hvis du tager imod udfordringen fra Mr. Pay-Per-Views Guldkalven, ham som jeg mener er den rigtig gode double gangster, så kommer vi gerne til Trægården og gør det inde på dig, Scandinavian Shiva. Og måske endelig en ende på GBG Wrestling.